Hvad så lige Gaming Ammunition? Det er mig, Steffen, og velkommen tilbage til Just Cause 3. Og vi skal fortsætte med den næste main mission. Så kan huske, i den sidste video, der klarede vi jo hele området her. Så det er simpelthen bare at gå i gang med den næste mission. Så må jeg bare håbe, at missionen så også hører til det her område. Fordi at så skulle missionen ikke være så svær igen. Det har det i hvert fald ikke været i de sidste par main missioner, hvor det er, vi altså har klaret områderne, de har været i. Men lad os se. Vi skal helt derud til det der tårn. Sådan er det. Missionen hedder Connect the Dots. Altså samle. Nærmest ligesom samle puslespil. Så har vi her. Connect the Dots. Lad os bare gå i gang med missionen. Og vi starter nu. Shh, Steffen, ikke snakke. Godsinde. Vær stille, Steffen. Det ser ud til at være vores tropper. De er i hvert fald blå. Nå ja, det var ham, der snakkede til os. Where is she? Oh, she's motoring around, gathering intel she thinks is important to the rebel cause. Mm-hmm. Something about the vehicles catching fire over Corte Dracon. What? Now, them military gunboats there. Hey, son, nice flying. Perfect three-pointer. Focus, Shepard. Oh, right. Now, the military gunboats there, well, they're speeding off trying to stop her. Why didn't you start? Don't worry, Rico. Everything's under control. Your pal Mario's with her. Mario. Useless. Bon voyage. Nice. Han har en fed accent, sådan en rigtig country amerikansk. Det kan jeg godt lide. Okay. Defeat the reinforcements. Hvor er de henne? The reinforcements. Det er derhenne. Til venstre. Mario, are you there? Yes. Answer me, Mario. Sheldon, where's Mario? Answer him. I would assume he's wherever those reinforcements are going. If he gets hurt, you take the blame, Sheldon. Okay. Don't be so dramatic. I'm sure your special little friend will be just fine. Åh, det var tæt på, den ramte den der. Selvom jeg skyder så langt væk fra. Kom nu, den der, den rammer. Det gør det nok. Missile batteries. Jeg ramte. Okay. Jeg tror, vi skal tættere på. Jeg kan godt lide at være langt væk, ellers. Åh, oh, shit. Åh, oh, det skyder noget efter mig. What the fuck, jeg ramte den der i bagrøven. Bagrøven. Bare på tider, skulle jeg så sige. Bagrøven. Åh. Oh. Det her, det tror jeg, det bliver en svær mission. Jeg er ikke særlig god til at ramme. Come on, bitch. Hit the door. Hit the boat. Hit the boat. Sådan. Det var den. Fuck, man, jeg ramte den 3 gange, tror jeg. Altså i alt. Jeg ramte den lige i bagrøven. Sådan. Så har vi ramt den 1 gang. Der skal vi have 3 gange. Og 2. Please, 3. Nej. Kommer en helikopter? Er det en ven? Det tror jeg ikke, det er. Oj. Det var jeg hurtigt til med den. Take that, you motherfucking ship. Sådan, så ramte den igen. Så det var 3 gange. Og det var 4 gange. Åh, oh, nej. I could use some backup. Jeg skal jo defeat den her først. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Der er en helikopter efter mig, men jeg ved ikke, hvor den er. Jeg kunne se nogle skud, der kom bagfra mig. Ikke se en hatfis.
Defeat the reinforcements. Ja, vi mangler den sidste. Der er den. Jeg løber lige helt sæt på den. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Yes! Oh nej. Protect Mario. Fuck, man. Slap af. Dang, man. De her missioner. Nogle af dem, de er så svære. Jeg kan godt lide... Ah, fuck. Der er nogen, der skyder på os. Der var fandme to helikopter. Der er nogle af missionerne, der er svære end andre. Og heldigvis skulle jeg lige sige, inden missionen har startet. Jeg håber, missionen er let. Fordi vi har besejret områderne. Men nej, så er det slet ikke det, vi skal. Altså være i området. Vi skal nok klare det her. Der er kun én bud. Som ikke kan ramme åbenbart. Så. Det var det. Shit, man. Shit, man, der er noget mere derovre. Oh, shit. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at destruere det her. Nej. Oj, det var tæt på. Vi havde overtaget det derinde. Selvfølgelig har det ikke noget med det at gøre. Det område, vi har overtaget. Men det gør nu ikke noget. Klarer det alligevel, hvis altså ikke helikopteren, den lander lige face på os. Den, jeg sprang ud af. Så? Let's see what I can do, friends. Må jeg komme ind, eller hvad? Get in the gunboat cockpit. Er det ikke den her, eller hvad? Jeg tror måske, jeg skal om på den her side. Ja, sådan der. What the fuck? Oh, Rico, there you are. Have made small modifications to vehicle. Equipped with nitrous. Reach the first information. Informant, står der. Læs det kan jeg heller ikke. Går fandme godt, Steffen. Kan vi sejle igennem her? Nej. Er det ikke bomber, der ligger der? Det tror jeg, det er. Jeg tror lige, vi lader være med at sejle den vej. Tror jeg lige, vi tager en udenom. Lød det ikke smartest? Sådan en udenom. Det har jeg nu altid bedst kunne lide. Der var noget med den her turbo. Det så jeg, der stod lige før. Ui. Holy shit. Den hopper der bare. Nej, det var ikke meningen. Nej, nu gik jeg ud af den igen. Åh, det går stærkt. Turbo jump. Okay, nu forstår jeg det. Åh, der er selvfølgelig enemies her. Det er kun the first informant. Rico, go to shore and meet contact. Should have information for you about FOW near Corda Dracon. Okay. Cutscene måske? I guess so. Someone beat us to your contact, Dima. They're dead. Yep. Det ser sådan ud i hvert fald. Nå. Så skal vi jo sejle hen til et andet sted. Skal vi ikke? Dima? What? Oh, yes. Also regrettable. I must hurry. Next contact may be in danger also. Skal jeg virkelig hele vejen herom, før jeg kan gå ind? Great. Jeg kan godt lide, hun sagde inconvenient, ligesom om det er ingenting. Inconvenient, det er bare træls. Fuck man. Så det er altså selvfølgelig nu, at vi skal til det nye område. For det her vil alt det der område over den ø, vi var på. More mines. Yep. Bare sørg for sejl forbi alle minerne. Sådan. One boat down. Jeg kan godt lide, de skyder for mig.
Contact may be in danger. View of authorities. Slap no way, man. Okay, så holder vi bare på den anden side, det er lige meget. Fuck. Skal derhen, tak. Så må vi se, om de også er døde. What? What the fuck? Skal jeg have hjælp eller hvad derude? Jeg tror, de klarer den. Det håber jeg i hvert fald på. Cutscene igen, de er vel også døde? Yep. We're too late for this one too, Dima. Too late for this one too, Dima. Yep, can confirm. They're definitely dead. Kan vi vide, hvor mange steder vi så skal stoppe? Hvor det er, vi har klaret den her mission. If they got this one, I don't think we'll be happy with what we find next. Nej, det tror jeg heller ikke. I'm concerned. Next contact will not be dead. Det er irriterende, at jeg ikke kan gå forbi ham der, der står. Okay, lad os se, vi skal derhen. 1,7 km. Dejlig den her båd, den her turbo. Det er jeg glad for. Så kommer der enemies. Selvfølgelig gør der det. Selvfølgelig. Oh my god. Oh, det er slet ikke der. Oh no. Op på land og det hele. Fuck, det er noget skidt det her. Vi har kun halv liv tilbage. Ej, jeg tror vi klarer det. Eller det kommer jo selvfølgelig an på hvor mange settlements. Eller ikke settlements, hvor mange de der informant steder vi skal hen. Altså vi kan se der er kun halv liv tilbage. Eller hvad det hedder, når de snakker om en bog. Jeg kan lige... Jeg sejler lige forsigtigt, som det var han også sagde jeg skulle. Jeg synes det er sjovt at den her bog den drejer lort til. Sådan. Jeg er 80% sikker på at det her er det sidste sted. Eller måske er det ikke. Cutscene igen. Situation changed, Anika. More dangerous than predicted. I can see that. Dima, are you going to introduce me to your, Tio. Rico. I'm Mario, my bro. I am not your bro. I think you underestimated the value of your information, Dima. Why would you want to piss off Di Ravello? Mm-hmm. I want double. No. 1.5. No. You're still a hard ass. Tio! Dima, stay in the cabin. You, tough guy, you just gonna stand there? This should be interesting. Oh my god, så vi får en hel army mod os, garanteret. Shit. Jeg må håbe, jeg har min bazooka. Hvor står der, jeg skal? Protect the rebels. Sådan. Take that. Nej. Så rejser han sig op. Oh my god. Oh my god. Det her det er den største facepalm. Så ligger han ned på jorden. Og så rejser han sig op. Lige som jeg skyder. Fuck en dør. Var det muligt jo? Eller var det en af de andre? Jeg nåede ikke at se det. Det er lidt sjovt, fordi at de her loading screens, det er faktisk dem, der tager længst tid. Altså når man dør, og så når man skal starte op igen. Fordi de loading screens, der kommer, når man går i gang med missioner, de er faktisk ikke særlig lange. Det er lidt sjovt, hvordan det fungerer. Take that. Sons of bitches. Oh, der er flere. Kommer simpelthen bagfra os. Eller hvad?
Du skal i hvert fald have med bazookaen, kan jeg mærke. Boom. Hvor skyder I hen, venner? Skyder derop. Åh, en chopper. Den har jeg ikke lige set. Sådan. More soldiers. Står jeg med sniper derop. Take that, you son of a bitch. Jeg har fået en ny gun. Eller har jeg ikke? Nej, det har jeg ikke. Bare noget, jeg drømmer. Take that. Skyder jeg bag den. Bag bilen. Skal vi kæmpe os op, eller hvad sker der? Tror jeg, vi prøver på. Ui. Hej venner. Skal vi lege? Det skulle vi. Hvordan kan du stadigvæk være i live, din spade mand? Du har ikke engang cykelhjelm på. Oh! Ui. Så har vi lige den der. Incoming hvad? Åh nej. Hvordan får vi den ned med nakken? Så de gemmer sig bare stadigvæk hernede. Kommer den der. Take that. You son of a bitch, vi klarer det fandme. Fuck man. Det kræver en high five det der, inden cutscene går i gang. Det var rimelig højt det der. Undskyld. Frigon etc. Windy day again, eh? Mario. Dima, I need your help. Move. Let's get him inside. Annika, I can stabilize him at home. Rico, I'll show you where. Right. Skal vi sejle igen nu? Eller skal vi bare se, hvor så sejler de ind i den der bøje. Er det ikke det, der hedder en bøje? Nej, den skal vi ramme. Så går det hurtigere. Nå. Så ikke ud til, at vi skulle sejle. How much further? Not far. Pico. Fratre. Did I do okay? You're not done yet. I always wanted to do good by you, Rico. Ever since we were kids. Oh, man. I wish we was working on that car now. No, I'm peeling. Not a care in the world. Me too, Mario. Stay with us, Mario. Man, I haven't been happy since the morning after the bonfire. Here, Rico, pull up here. Hey, man, han skal virkelig klare det, Mario. Careful. I got. Internal breathing, heavy trauma, most likely fatal. Dima, work on your people skills. Those to be trusted. Not part of the rebellion, but share the same enemy. Don't worry, Tio's repaired worse. I hope you're right. Keep you posted on Mario. Hende Dima, hun fortæller bare den hardcore sandhed hver gang. Nå, Mario, det ser ud til, at du skal dø. Nå, tak for det. Det er jeg glad for at høre. Det var den mission. Mission completed. Connect the dots. Eller hvad? Dima here. Mario not improving. Need more medical supplies. Come to COVID earliest convenience. Shall do. Will do. Så det er den næste mission deroppe. Det er det nemlig. An act of piracy. Så det er simpelthen en mission, der er tilegnet til Mario.